Velkommen. Du ser med på, eller lytter med på podcasten Brandpunkter, hvor vi fokuserer på de forskellige konflikter rundt om i verden, og i dag der skal vi tale om den anglofone krise. Den anglofone krise, det lyder lidt som om, at det har noget at gøre med det engelske sprog. Det har det også, fordi i dag skal vi ud i en, man kan næsten kalde det en lingvistisk kamp ført med skydevåben. Ja. Vi skal fokusere på en kamp mellem engelsktalende og fransktalende. Og så er det vel, man kan tænke på, jamen, har Napoleon rejst sig af graven, eller Jeanne d'Arc stået ned fra bålet? Dog ikke, fordi denne gang foregår det ikke i Europa. Fordi hvor at franskmændene og englænderne jo traditionelt har ligget i rigtig mange krige med hinanden, så er der nu mere fredeligt i de europæiske breddegrader. I hvert fald lige ved den engelske kanal i hvert fald. Ja. Men vi har til gengæld en europæisk sprogkrig i Centralafrika. Ja. Og hvor er det, den ligger henne? Jamen, vi skal til landet Kamerun. Ja. Som de færreste danskere nok sådan umiddelbart lige kan placere på et kort uden hjælpemidler. Ja. Men det er et land, der ligger i Centralafrika, sådan lige på kanten til Vestafrika. Sådan lige op ad Nigeria og deromkring. Og det er jo et land, der er sådan nogenlunde velfungerende for et afrikansk land, men nok stadig fattigt fra et europæisk standpunkt. Ja. Men det er jo sådan et land, der er lidt overset, fordi det netop står i skyggen af Nigeria, der er sådan et industrielt frembrusende land og stor økonomi i Afrika. Og så Congo på den anden side, som er krigshærget uden lige, og har været det generationer efterhånden. Kamerun, det er sådan lidt en overset lille perle, der er kendt for fodbold og hvad mere? Ja, og så har den en olieproduktion, som nok er det, der holder den op, og samtidig en masse landbrugsprodukter, der typisk vil være sådan noget som kakaobønner, kaffebønner og bomuld. Ja, så et produktionssamfund. Præcis. Og ikke et industrisamfund. Ja, nemlig sådan, vi er ude i primærproduktionen. Ja. Og man kan sige, det er jo et land med så mange afrikanske lande med nogle lidt flydende grænser. Ja. Altså det er nogle grænser, der i sin tid er trukket nogle koloniherrer, uafhængigt af, hvor de lokale skel går. Og det er også nogle grænser, der er præget af nogle landområder, der er svært at holde oversigt over, med store jungler og bjerge og lignende, som gør, at det er svært for staten at holde en kontrol over sine grænseområder. Ja, man kan jo sige, at da grænserne i sin tid blev trukket, så var det jo meget europæerne, der lavede flag. Sæt dit flag her, og det er dit land. Uanset om der var en familie, der blev delt i to, eller en stamme, der blev delt i to, eller en gammel mark, der blev delt i to, eller en landsby, der blev delt i to. Og det er jo også det, som har sat sin arv især på Kamerun som helhed, men også den region, vi nok kommer til at fokusere på. Fordi Kamerun er plaget af flere konflikter. Vi har den anglofone krise, som vi fokuserer på i dagens afsnit. Man kunne også nævne, der er Boko Haram-oprøret, som jeg tror lidt flere har hørt om, som ligger mest i det nordlige Nigeria, men også i det nordlige Kamerun, hvor de to lande mødes. Og samtidig så, ligesom der ikke er kontrol over grænserne, så kan man sige, centralt er det en meget klassisk afrikansk diktaturstat, vi er ude i. Ja, fordi uafhængigheden fra britisk-franske overherre, det var i 60'erne. Og hvor mange præsidenter har der siddet siden? Der har kun siddet 2 præsidenter siden. Ja. Så man kan sige, det er nogen, der har siddet længe, og man kan sige, det er det, de britiske konservative jo i sin tid kørte det valgslogan, der hedder Strong and Stable. Det var de ikke i England, men det har de da været i Kamerun. Det har de været i Kamerun, ja. I hvert fald, når vi har siddet så lang tid. Men Kamerun, for at forstå konflikten, så lad os lige prøve at dyrke ned i det lange perspektiv. Ja, fordi der er nogen, der for at kunne sige om landet Kamerun, skal man først definere, hvad er Kamerun egentlig? Ja. Og hvordan er det blevet defineret? Jamen, Kamerun er jo ikke, selvom det måske umiddelbart lyder meget sådan afrikansk, når man siger ordet Kamerun, så er det faktisk rødder i portugisisk. Ja. Fordi som det er med så meget i Afrika, så er det europæerne, der er gået ned og givet et navn og været ret ligeglade med, hvad de lokale synes. Ja. Og Kamerun er så opkaldt efter, da portugiserne i 1400-tallet prøver at finde vejen til Indien, så sejler de selvfølgelig rundt om Afrika.
Og undervejs så finder de en flod, hvor der er rigtig mange rejer. Og rejer er lækre. Det er det, især når man er ude på langfart der. Ja. Og man er træt af tørre beskøjter. Nemlig, så vil man godt have lidt protein. Ja. Og de fandt den her flod, som de så kaldte Rio dos Camaroes. Jeg har ingen anelse, om jeg udtaler det korrekt, men hvis nogle portugiser lytter med, så sorry. Undskyld, men vi tager gerne imod råd og forbedringer, og vi vil meget gerne lære portugisisk. Ja. Men portugiserne gik så ikke ind i landet, Kamerun. I det hele taget holdt portugiser sig på nogle fæstninger rundt om langs kysterne, og ville helst ikke sådan ind i landet og få malaria og alle mulige andre junglesygdomme. Der var jo heller ikke rigtig noget sådan at komme efter derinde. Det handlede om, de skulle have nogle krydderier, de skulle til Asien og lige have nogle mellemstop. Ja, så det er sådan, hvad kan man sige, en ladestation på vejen. Det er tankstation. Ikke? Når man lige holder det ind og kørt langt igennem, så skal man lige holde ind på en Magnum lige videre. Præcis. På en reje og så videre. Og det var der jo også andre, der sådan efterhånden begyndte at kigge på det her. Vi har for eksempel en britisk missionær, Alfred Saker, der opretter en post i Ambasbugten, som bliver relevant i kraft af den udvikling, vi kommer ind senere, men som ligger i sådan den vestlige del af Kamerun, hvor han i 1858 grundlægger en lille koloni for frigivne slaver, og derved ligesom også først laver den første, man kan sige, engelsksprogede etablering i Kamerun. Man kan sige, apropos slaver, og at Kamerun er landbrugs- og produktionsland, så det er utroligt interessant, at hele den lange kyst, der er der er alle de lande, de er opkaldt efter produkter og varer. Der er Elfenbenskysten og Guldkysten, og så Kamerun, som er en reje. Og så er det så også derfra, man har udskibet slaver og sendt dem over til trekantshandel, som vi jo så har snakket lidt om i sidste afsnit med Haiti. Men det er meget interessant det der med, at europæerne har set de her lande og defineret dem ud fra, hvilke varer kunne man få der. Lige præcis, og det viser også, at det er europæisk chauvinisme, for at sige det lige ud, og imperialisme, der i høj grad former Kameruns historie. Fordi Kamerun har jo indtil da egentlig ikke haft sådan, man kan sige, en skriftlig historie. Det har jo været en masse små høvdingestammer, kongedømmer og lignende. Men det ændrer sig jo så i 1884. Så kommer en vis herr Bismarck, er jo kommet ind på scenen i Tyskland, og gjorde Tyskland til en stormagt, og som stormagt, så synes Tyskland jo, at de skal ud og have nogle kolonier. Ja. De vil være med ved bordet, de vil være med i hulen. Og det er jo her, hvor The Scramble of Africa virkelig hører alle europæiske magter vil sørge for at få sin del af Afrika, inden man løber tør for vildt Afrika og snuppe. Men det er hele The Scramble for Afrika, ikke at vi skal tale meget om det, men det er jo meget sjov og pudsig, nærmest ironisk begivenhed i verdenshistorien. Og man skal jo forestille sig, at de europæiske statsledere har sat sig sammen, og vi gider ikke rigtig at slås om det der Afrika med vold og magt, men vi vil gerne dele det, så skal vi ikke tage hele den her afrikanske kage og sige, jamen, værsgo Frankrig, du får lidt her, Storbritannien, du får lidt der, tyskerne, I må godt være med nu. Bismarck, det er fint nok, I får lidt her, I får Kamerun, Belgierne, I kan nøjes med Kongo. Lige præcis. Og det er jo så der, hvor kolonihistorien for Kamerun begynder. Og det er jo ikke fordi tyskerne går ind og man kan sige, virkelig udvikler på landet. Altså, det er jo så mange af de her, det handler om, du skal have nogle basale ressourcer, og så nogle toglinjer fra kysten og ind til at hente de her ressourcer, og helst ikke meget mere end det. Nej, jeg kan sige, det fungerer som store plantager nærmest. Så tager man ressourcerne, sender til Europa eller ud på markedet. Nemlig. Og så skal man huske, det her afsnit hedder jo ikke den germanofone krise. Nej, for det kan man godt begynde at tro nu, hvor tyskerne er kommet med ind i det. Ja. Men så sker der et eller andet i starten af 1900-tallet. Ja, der kommer en lille verdenskrig. Den første af slagsen. Den første af slagsen. Det vidste de ikke på det tidspunkt, så der hed den jo bare verdenskrigen. De vidste ikke, der var en toer i produktion. Men en af
konsekvensen af Første Verdenskrig, det var jo, at Tyskland mistede jo stort set alle sine kolonier. Ja. Og det gik selvfølgelig også ud over Kamerun. Og det blev så delt imellem Frankrig og Storbritannien, Ja. der så snuppede hver sin del. Så man kan sige, at Frankrig fik hovedpræmien, størstedelen, og så var der en lille stribe land delt i 2 enklaver op ad grænsen til Nigeria, sådan som englænderne så fik. Som englænderne fik det. Og man kan også sige, at det er jo også noget af det, der er utroligt interessant i hele den her podcast, det er, at vi kommer til, at mange af de konflikter, vi ser, vi taler om, at konflikter kan have mange fædre, men har kun én mor. Og i den her podcast, så mener vi så, at alle kriges moder er Første Verdenskrig. Vi kommer højst sandsynligt til at se flere konflikter, der har et udspring i Første Verdenskrig. Hele den uløste problematik i Første Verdenskrigs fredsafslutning. Eller våbenhvile er det jo ikke en fredsafslutning. Man kan sige, det var i hvert fald en fred, der endte med at skabe rigtig mange krige sidenhen. Præcis. Så det bliver et recurrent theme Ja. med alt, hvad Første Verdenskrig har forårsaget af grænsestridigheder og konflikter siden. Ja. Men de her sådan, kolonimagter går jo så i gang med at etablere sig selv og forme deres samfund efter deres lande. Så selvfølgelig i den franske koloni Kamerun, der skal man selvfølgelig tale fransk. Ja. Og i den britiske koloni Kamerun, fordi selvfølgelig skal de hedde det samme, der så ender man med at tale engelsk. Ja, præcis. Og der kommer jo så en verdenskrig mere. Den anden af slagsen. Den anden af slagsen. Vi har heldigvis ikke haft en tredje endnu. Nøgleord på endnu. Men den starter jo en bevægelse af afkolonialisering. Ja, altså afslutningen af 2. verdenskrig starter. Nemlig. At det er her, vi ser de forskellige europæiske koloniimperier rundt om i verden begynder at falde lidt sammen. Nu lukker vi den her franchise af The British Empire. Præcis. Ja. Og det samme med det franske også. Så er der nogen, der vil argumentere for, at Frankrig stadig har et uformelt koloniimperium i Afrika, men det kan vi tage en anden gang. Ja, og britterne har jo Commonwealth. Ikke? Det er rigtigt. Der er i hvert fald skygger af imperier tilbage, men man kan jo ikke sige, at britterne og franskmændene længere har total kontrol over de gamle kolonier. Nej. Og de ender også med, at de finder ud af, at nogle steder er det bedst bare at opgive den kontrol. Ja. Og det sker også i Kamerun. Ja. Så franskmændene, de pakker deres ting og skrider i 1960. Ja. Og britterne pakker og skrider med deres ting i 1961. Men det efterlader lidt et spørgsmål, fordi jeg kan sige, den franske koloni, den er rimelig stor. Det er det meste af det, der i dag er Kamerun. Den kan stå på egne ben. Men den engelske del af de her 2 bittesmå chatterland, eller bittesmå er de jo ikke efter, når vi ser dem fra danske øjne, men i et afrikansk perspektiv. Ja. Det ligger indklemt mellem, man kan sige, den franske store Kamerun og det endnu større Nigeria ved siden af. Nemlig. Så er det svært at forestille sig, at den lille stribe land, i relativt i forhold til de andre, ville kunne klare sig synderligt med uafhængighed i starten af 60'erne. Nemlig. Og det er det, som så også leder til, at man skal finde ud af, de her folk, hvad skal vi gøre med dem? Ja. Og britterne tager en diskussion, og man kan sige, der er jo 3 planer på bordet. Så den ene, det er jo, at det forbliver britisk, de taler jo engelsk. Det giver god mening at sige, så bliver det en del af Nigeria. Den anden løsning... Fordi Nigeria på det tidspunkt også var en britisk koloni. Lige præcis, og derfor også havde fået engelsk ind. Ja. Den anden løsning, det var selvfølgelig, at de blev forenet med det franske Kamerun. Ja. Og så kan man sige, den tredje løsning, det ville jo så have været, at man sagde, at de her blev uafhængige stater. Men der var så Storbritanniens guvernør i Uganda, syntes, at den der uafhængighedsidé med, at de ligesom skulle køre sig selv, han sagde, det var noget pjat. Det gik simpelthen ikke. Ham her, Sir Andrew Cohen, hed han. Og det endte så med, at man sagde, hør her, folkene kan selv få lov at vælge, men i stedet for at give dem 3 muligheder, så dropper vi lige det der med helt uafhængighed. Og man kan sige, nu ved vi ikke, hvordan verden kunne have gået, hvis man havde gået den vej. Nej. Men de 2 klatter land, der var det britiske Kamerun, de holdt en afstemning i 1961, og den nordligste klat, de var jo engelsktalende og muslimer,
Og de kiggede jo over til det muslimske og engelsktalende Nigeria og sagde, det er jo et åbenlyst valg. Der hoppede de over. Og nu skal det siges, at Nigeria er fortrinsvis muslimsk, men der er også en meget stort kristen mindretal i Nigeria. Men så den sydlige af de her klatter, den var lidt mere i tvivl, fordi den sagde, ja, det kan godt være, at vi taler engelsk, ligesom de gør i Nigeria, men på den anden side, vi er jo kristne, og de kristne i Kamerun, altså nogle af de Kamerun har så også nogle få muslimer op nordpå, men de er primært kristne. Så man valgte jo så at stemme ud fra det, og så tænkte man, okay, de hopper over og bliver en del af det her fransktalende område. Men så selv fastholdt det engelsksproget, fordi Kamerun er jo på det her tidspunkt en føderation. Det vil sige, at det er nogle regioner, der er mere eller mindre selvstyrende. Ja, præcis. Og den engelsktalende del af Kamerun, der så bliver indlogeret i den store Kamerun-folk, det bliver jo så også en region, som har udpræget meget selvstyre inden for Kamerun. Den kamerunske feudalstat. Ja. Feudalstat, jeg mente føderalstat, ikke feudalstat. Nej, vi hopper lidt i tid her. Ja, præcis. Men det var på papiret, så virker det jo så i udgangspunktet som en okay deal. At de har relativt meget selvstyre, og så de kan beholde deres engelske sprog i den engelsktalende del, men også, hvad kan man sige, det er måske lidt også dybere med noget lokal kultur, og også common law, som de så har i den engelske del, og man kan sige, at den engelsksprogede verden har deres eget lovsystem, som er common law, hvor vi på det europæiske fastland kører mere i romerret og civilret. Nemlig. Og det er jo også her, hvor at kolonimagternes arv spiller ind, fordi det er jo netop den engelske koloniarv, der har givet det her common law system, som jo typisk giver for eksempel dommere lidt mere magt og indflydelse, hvor at man har, altså den grundlæggende forskel, og nu skal jeg jo passe på, hvad jeg siger, for jeg er ikke jurist, men den grundlæggende forskel, som jeg forstår det, er, at common law har jurister mere mulighed for at lave en præcedens inden for lov, at man vedtager nogle beslutninger, der så fungerer lidt ligesom lov. Hvor, altså man i retssystemet, når der falder en dom, så den er den præcedens. Lige præcis. Så det vil sige, du kan i princippet gå ind med noget, hvor der ikke er en lov om, men så tage den for nogle dommer til at træffe en beslutning, og så gælder den som præcedens. Hvor civilret kører mere på princippet om, at hvis der ikke står noget i loven, så er alt tilladt indtil det er forbudt. Og hvor dommerne altså dømmer, men de kan ikke selv som sådan lave lov. Og det er i Storbritannien har man jo kørt common law, mens Frankrig især på grund af Napoleon, der er jo også udbredt især konceptet om civilret. Man kan sige, der er ulemper og fordele ved begge dele, og som jeg forstår det, så ved common law, så en af fordelene, det er, at de lokale retsinstanser, de kan få noget indflydelse, og på den måde kan man fintune hele det juridiske system mere end ved civilretten, hvor ved civilretten, der kommer det oppefra og ned, men ved common law, der er det oppefra, nedfra og op. Så vi er igen ude i den her, som du siger, føderalstat med, at der er mere uafhængighed for de her regioner, og som jo også har været en af grunden til, at man har kunnet tåle den her sammenlægning. Men du nævnte også, altså feudalisme var måske en anachronistisk ting, men der er stadig lidt sådan, man kan næsten sige kongestyre, fordi det bliver jo, Kamerun bliver jo, og det kommer nok ikke som en stor overraskelse for nogen, men det bliver jo ikke ligefrem et demokratisk vidunderland. Nej, fordi lige så stille, så går man fra her føderale nation til, at det bliver strammet mere og mere ind. At man vil gerne samle magten. Og der har jo, som vi nævnte indledningsvis, været kun 2 præsidenter siden uafhængigheden. 2 præsidenter siden 1961. Og siden 1960 er det vist. Og det viser jo også om noget, at det her nok ikke er et særligt pluralistisk demokratisk samfund, der jævnligt skifter statsoverhoveder. Det er nok næsten kongedømmer i virkeligheden, eller i hvert fald diktaturstater. Ja, det er i hvert fald diktaturstater, helt sikkert. Og den første diktator, eller første præsident, er jo Ahmadou Ahidjo,
Og jeg er ikke sikker på, hvordan det navn skal udtales. Og det kan godt være, at jeg lige har slagtet navnet noget og grusomt. Han sad fra 1960 til 1982. Man kan sige, i det mindste er han død nu, så han kan ikke selv hævne sig. Det er selvfølgelig rigtigt. Men han fik gode 22 år på magten. Ja. Og han kunne jo godt se med noget bekymring på den her føderale system. Fordi han var jo lidt bange for, om nogle af de her... En af ulemmerne ved et føderalt system, det er, at der kan sidde styre, der kan modarbejde diktatoren ude i de her regioner. Ja, præcis. Og der kan lægge op til separatisme. Så han satte sig for at ændre lidt i forfatningen, så han fik lavet det til en enhedsstat med ham som magtens absolutte centrum. Og som man jo gør det i et på papiret demokratisk samfund, så tager man selvfølgelig en afstemning om det. Og det gjorde man så i 1972. Og der kom man jo så frem til en valgdeltagelse på hele 98,2%. Det er utroligt godt klaret. Det er meget godt klaret. Altså, det ville man ønske i Danmark, man kunne komme lige så højt. Og 99,99% af dem, der stemte, valgte at stemme for, at man fik den her centralisering af magten. Ja. Og det er også den nærmeste enstemmelse. Det er næsten enstemmelse. Der var kun 176 personer ud af mere end 3 millioner stemmeberettigede, der stemte imod. Der stemte imod. Ja. Og det siger måske, altså på den ene side, hvis man tager et lidt naivt syn, kan man sige, jamen det var en fantastisk opbakning. Ja. Men virkeligheden er jo nok nærmere, at det nok alt sammen var rimelig meget fusk. Ja. Det. Så det er jo så med sådan korrupte afstemninger. Det handler ikke så meget, og det er ikke nødvendigvis så vigtigt, hvad folk stemmer, men det vigtigste det er at holde øje med, hvem der tæller stemmerne. Præcis. Og som man kan se, når man er oppe på de her, så er der nok også smækket lidt ekstra stemmer i. Ja. Det er... Ja. Jeg har måske fjernet og tilføjet nogle krydser og hister her. Nemlig. Ja. Men altså, det er selvfølgelig ikke lige vel modtaget alle steder, men folk er ligesom nødt til at acceptere det. Men nu kommer vi så ind i lige så stille konfliktens jeg kan sige, hjørnesten her. Vi har 2 forskellige lovsystemer, 2 forskellige kulturer, som lige så stille bliver ikke fusioneret, men tvunget sammen her. Og det er jo egentlig utroligt interessant, fordi det har jo ikke været fransk og engelsk adskilt i så mange år, før det bliver lagt sammen i samme land. Det er ikke meget mere end en generation. Det er rigtigt. Altså fra 1. verdenskrig til 1960, der går altså kun nogle få årtier. Ja. Og alligevel så har man fået så forskellige sprogkulturer og lovkulturer. Og konflikterne begynder også allerede at sådan tage lidt til. Den næste præsident, Paul Biya, kommer til. Og han kommer så til i 1982. Ja. Og han sidder der den dag nu. Ja, han sidder godt på... det må man sige. På pladsen der. Han har jo nu siddet der i 42 år, hvis jeg regner rigtigt. Og han er jo en ung herre i sin bedste alder på 91 år. Ja. Hvilket man så kan tage lidt i perspektiv i forhold til debatten om de amerikanske præsidentkandidater. Ja, Joe Biden, han 82 i talende stund. Ja, altså han er god tid nu. Ja. God tid. Men han har jo så valgt at trække sig. Ja. Men i 1980'erne begynder de første konflikter at sprede sig, fordi vi har i den vestlige del af Kamerun, i den engelsktalende del, der har vi jo en dommer, der begynder at sige fra. Og nu skal jeg passe på med de her afrikanske navne. Ngongorji Dinka skriver et memorandum i 1985, hvor han siger, at denne centralisering af magten er forfatningsstridig. Og han derfor ønsker, at den vestlige del af Kamerun, altså den tidligere britiske del af det, skal blive uafhængig. Og det begynder så i 1990'erne at komme flere og flere ikke-voldelige protester, eller bevægelser, der begynder at gennem ikke-vold at tale for, at det vestlige Kamerun, det der før var britisk engelsktalende, skal blive sit eget land under titlen Ambazonia, opkaldt efter den her Ambas-bugt, som vi nævnte tidligere. Ja, præcis. Og i starten så holder det sig sådan til
af ikke voldelige protester. Og sådan kører det egentlig i ret mange årtier. Ja. Men der, hvor det så begynder at gå den anden vej, det sker jo, da man fra centralregeringens side i 2016 forsøger at indsætte fransktalende dommere i det engelsktalende Kamerun. Ja, og det er lige præcis det, man ikke skulle have gjort. Det er det der med at kaste en kæp lige ind i hjulet. Fordi det fransktalende dommer antageligt har de så ikke en baggrund i common law, som jo det de benytter sig i den engelsktalende del af Kamerun. Og det er jo på en eller anden måde en undergravelse af den engelsksprogede del af Kameruns lovfundament. Ja, det underminerer nemlig, som du siger, altså der er både sproget i det, og så lovfundamentet i hele taget deres autonomitet. Ja. Og det gør, at der er 3 engelsktalende dommere, der får sat gang i en strejke i 2016 her i det vestlige Kamerun, fordi de ønsker uafhængighed. Nu siger de, at nu går det ikke mere, nu er det centralmagten blandet sig for meget. Og det er den her strejke, spreder sig så i den engelsksprogede del, og der vælger regeringen så, i stedet for at tage den bløde vej, så tager man hårdt mod hårdt. Ja. Man vælger at slå ned på det. 27 af de her demonstranter bliver slået ihjel. Endnu flere bliver såret. Og det er så der, at de virkelig får vind i sejlene med den her uafhængighedsbevægelse. Og nu skifter vi altså fra en ikke-voldelig fase til en voldelig fase. Ja. Og i 2017 begynder den første oprørsbevægelse at lave sit første angreb på en militærbase. Ja. Og herfra eskalerer konflikten så over de næste her mange år. Ja. Men man kan sige, nu er vi sådan på vej rigtig godt ind i konflikten. Og nu er det nærmest blevet krig, og det bliver det lige om lidt. Men man kan sige, at hele det her har været en slow burn siden afslutningen af 1. verdenskrig. Så lige så stille de her 2. Oprindeligt så var det den samme koloni, der så delt de 2, og så er de vokset lige så stille fra hinanden. Og så har den ene så prøvet at tvinge den anden ind i sig nu. Og det har været en virkelig slow burn op til den her konflikt. Men nu er det altså... Nu er den i gang. Det er ligesom sådan et ægteskab, hvor man ikke har fået konflikterne taget i starten. Så det er sådan mellem ægtemand og ægtekone, sådan, hvor de gradvist bygger op over årtier faktisk. Over årtier, ikke? Og så til sidst eksploderer i... Fordi det lyder ikke så meget, at når så er der lige en strejke, og der blev indsat 3 dommere. Men det er det, der får stenene til at rulle. Nemlig. Og herfra begynder det så at ekspandere til en reel guerillakrig. Ja. Og der kan vi så se, at for år kan man se, at dødstallene tager til, og det stiger. Det er også en af grunden til, at jeg tror, at konflikten har ikke fået så stor global opmærksomhed, fordi at det har været relativt lokalt, og den her gradvise opvækst. Men jeg tror, over de næste stykke tid, så vil det nok blive mere opmærksomhed på det. Ja. Og det er jo heller ikke 2 store hære, der slår ned på hinanden nu, fordi vi har tidligere talt om, at den engelsksprogede del er markant mindre end den franske, og man kan sige, at den franske del, den har allerede etableret militærstyre og stort militær, hvor den engelsksprogede del, det er, nu skal de ligesom til at scramble sammen. De skal samle styrker, de skal samle våben og materiel. Man kan sige, at den ambasoniske uafhængighedsbevægelse er en lidt spøjst sammensat gruppe, der lokalt går under navnet Amba Boys i daglig tale, fordi Amba for Ambazonia, som er det, de ønsker at oprette den her stat. Efter bugten. Og det er en meget fragmenteret bevægelse, og de kæmper med, som du også siger, at de har problemer med økonomi, og de har en udfordring med, at de skal kunne skaffe våben, og de har haft en udfordring med, at der ikke er nogen international anerkendelse. Altså der er ikke nogen lande, stormagter, der går ind på deres vegne. Men de har været både politisk og militært splittet i den forstand, at politisk, oprindeligt havde de jo en fælles regering.
Men det endte så med, at en af deres ledere i 2018, han var taget til, og det kan man måske godt lige sige, at mange af deres ledere sidder i eksil i udlandet. Ja. Deres politiske ledere, de sidder rundt omkring i for eksempel Nigeria, eller Norge, eller USA, eller rundt omkring. Men hvor vi oplevede for eksempel med Irak-krigen og lignende, der havde vi også nogle eksilregeringer, der sad i England, og sådan, men ikke havde nogen reel magt på jorden. Ja. Men så mest fungerer som sådan nogle kransekagefigurer, for at nu skulle de ind og befri. Hvor forskellen er, at mange af dem, der sidder i udlandet, de selvfølgelig går og samler penge ind, men de har også en reel magt i, blandt andet journalister, der har været nede i området, har jo fortalt, når de skal rundt og blive stoppet ved de her poster rundt omkring af de her oprørere, så skal oprørerne ringe først til Europa, eller USA, eller hvor deres oprørsledere nu sidder, og så få tilladelse til at lukke folk videre igennem. Så det er nogen, der har reel magt, hvilket jo også viser noget om, hvad det er for en globaliseret, interconnected verden, vi lever i. Ja. Det her ville du ikke kunne have gjort i 1960'erne, det ville det ikke. Nej. Det er jo kun i dag, hvor vi har internet og telefoner og lignende. Men samtidig så er det også nogle, en meget splittet ledelse, fordi i deres ene leder, Sisiku Julius Ayuk Tabe, igen, jeg beder om tilgivelse, hvis jeg udtaler navnene forkert. Men han lever endnu, så han kan godt hæve sig. Ja, men han sidder godt nok i fængsel nu. Fordi han flygtede jo til Nigeria, lige over grænsen for at administrere oprøret derfra. Men Nigeria valgte sig i 2018 at udlevere ham til Kamerun, så han kunne blive fængslet der. Og det har så siden givet et retsligt efterspil i Nigeria, fordi de mente, det var imod forfatningen. Men så var han udleveret. Så var det ligesom for sent. Men det betød, at der var en anden, der så overtog ledelsen af den politiske ledelse. Men han blev så senere i 2019 erklæret uegnet til at lede af den fængslede oprørsleder i Kamerun. Det betød en splittelse, at de nu endte med at have 2 politiske ledelser. Og så for at gøre det endnu værre, i 2022 skete der endnu nogle splittelser. Så lige nu har den ambasoniske oprørsbevægelse 4 personer, der alle sammen kalder sig præsident. Ja, og det bliver jo ekstremt forvirrende for os, der skal sidde og analysere på det, men jeg tænker endnu mere forvirrende for dem, der skal navigere i det, og eventuelt forhandle fred igennem her. Ja, fordi selv hvis du forhandler fred med en af de her præsidenter, så sidder der 3 andre præsidenter, du også skal forhandle med. Præcis. Og for at gøre splittelsen endnu større, så er deres militære arm er jo lige så splittet. Ja, fordi vi har ikke... Fordi det er meget sjovt, det er nærmest et sindspil. På den ene side, der har man at gøre med et fuldstændig blok af militærstyre. Den fransktalende del af Kamerun, som har en her. En diktator, der har siddet i 40 år. Ja, bum. Men på den anden side, det er kludertæppet. Ja. 4 forskellige præsidenter og et hav af militser. Ja, vi opererer med et ordentligt kludetæppe, og man kan sige, det kan jo både en svaghed og en styrke, fordi man kan sige, det er en svaghed, de kan ikke koordinere sammen med det, og det betyder også, altså, som der var en, der engang sagde, at den amerikanske hær, at fjenden vil aldrig kunne finde ud af, hvad den amerikanske hærs planer er, fordi den amerikanske hær ved ikke selv, hvad deres planer er. Det samme kan man i høj grad sige om den her ambasoniske oprørsbevægelse. Der er så mange fraktioner, at der er ikke nogen, der reelt ved, hvad det er. Men man kan sige, der er ligesom 3 hovedgrupperinger i den væbnede del. Vi har ADF-bevægelsen, som er kendetegnet ved, at jeg tror, det er den stærkeste af dem. Men den er også kendetegnet ved, at den spreder sig ud til andre dele. For eksempel så har den mange forbindelser til i Nigeria, i det sydlige Nigeria. Der er et område, der hedder Biafra, som nogen, hvis man den ældre generation måske kan huske fra Biafra-konflikten tilbage under den kolde krig, hvor de prøvede at løsrive sig. Der er stadig separatister i Biafra, og de samarbejder blandt andet med ADF, og ADF har også lavet terrorangreb, kan man jo godt kalde det, inde i Kameruns områder. Og så har du bevægelsen Sokadef, som er en anden stor oprørsbevægelse, men som opererer mere lokalt inden for Ambazonia. Og så har man så ASC, der er et kludetæppe af forskellige bevægelser. Og nu kommer vi nok til dagens højdepunkt. Jeg ved ikke, om det skal være en top 10 liste, eller hvad du kan finde, det skulle blive til. Jamen, jeg synes, vi skal prøve at tage først nogle af de her forskellige bevægelser. De fleste af de her er jo en del af ASC.
Og så nogle af deres ledere, fordi de er så kreative med navngivning. Da vi researchede det her, der blev vi simpelthen nødt til at tage nogle af de navne på grupperinger og på de forskellige kommandører af dem, fordi det er guld. Vi har nogle forskellige bevægelser, altså, og det lyder som taget ud af en eller anden dårlig superheltefilm. Ja, fra 60'erne. Men nogle af de stærkeste af bevægelserne, og flere af de er så også med i den der ASC, det er Red Dragon. Tigers of Ambazonia. Ambazonia Restoration Forces og Southern Cameroon Restoration Forces. Og her er det lidt forvirrende, fordi det er egentlig teknisk set den nordvestlige del, eller vestlige del af Cameroon, men det hedder Southern Cameroon, fordi det er den sydlige af de 2 engelsksprogede enklaver. Ja, præcis. Så har vi Seven Carta, Bui Warriors, og jeg tror, det er Bambalang Marine Forces, jeg har skrevet. Jeg skal beklage min håndskrift. Men de her er jo ledet af en hel masse forskellige, altså lokale kommandører, der ofte er glade for at kalde sig selv for generaler. Ja, der er utrolig mange generaler fordelt på få reelle kæmper, soldater, krigere. De er i hvert fald ekstremt defragmenterede, men nogle af dem har altså nogle meget kreative navne, og vi har lavet vores egen lille favoritliste over nogle af de mere spøjse navne. Ja. Vi har en Field Marshal Lucifer, en Major General King Commando, General Manboy, General Cross and Die, General No Pity. Og så har vi der hele 2 General Mad Dog fra forskellige grupperinger. Så har vi General Above the Law, General Peace Plan, One Blood og General Massacre. Det er nogle friske fyre, det vil jo godt. Præcis. Så. Men det viser også lidt, hvad det er for en bevægelse, fordi det er netop ikke sådan en eller anden centraliseret magt. Altså man kan sige, at de har nogle politiske ledere, der render rundt i jakkesæt og sidder i Europa og forhandler. Og så har de her meget farverige typer, der kører tingene lidt uafhængigt nede i Cameroun. Og det gør også, det er svært at vide, når nogen laver et angreb, så peger oprørsbevægelserne ofte fingre af regeringen peger fingre af oprørsbevægelserne, og så nogle gange peger de fingre af, at du har forskellige, man kan faktisk sige lykkerider, fordi du har nogle grupperinger, der også bare er banditter, der siger, de er separatister og laver ting. Og det gør det hulens besværligt at finde ud af, hver gang der er angreb og massakre dernede, hvem står egentlig bag? Hvem står de bag, og hvem tager ansvaret for det? Man kan sige, der er vist ingen, der tager ansvar, alle løber fra ansvar. Men de er travlt med at pege på alle andre. Det er politik i en nødskal. Lige præcis. Og det her er jo virkelig en politisk, politisk clusterfuck for sit liv. Men den her bevægelse, nu har vi talt lidt om deres udfordringer. Ja. Altså blandt andet økonomi, våben og sådan noget. Og det har jo også betydet, at oprørerne er jo nødt til at tjene nogle penge. Ja, fordi de kører et oprør, og de skal finansiere det oprør på en eller anden person. De skal tjene nogle penge, og hvordan gør man allerbedst det? De kræver penge, løsesum, de tager gidsler. General Lucifer, han har blandt andet taget folk til gidsel og krævet løsesum for dem. Det er en måde at tjene penge på, så kan man afpresninger på anden vis, man kan lave vejtold. Og jeg synes det mest finurlige, det er, at de har lavet deres helt egen kryptovaluta, Ambu Coin. Præcis. Det er en kreativ, altså igen, det her er nogle ting, du ikke ville kunne have gjort i 1960'erne. Ja. Det er internettets tidsalder, og derfor har oprørsbevægelsen simpelthen lanceret sin egen kryptovaluta, Ambacoin, for at skaffe penge ind til deres oprørsbevægelse. Det er fantastisk. Det er nye tider, vi lever i. Men det er også utroligt interessant at se på selve oprørsbevægelsen, fordi det er ikke... Det er ligesom vokset organisk frem, det her. Det er ikke noget med, at man på et tidspunkt siger, nu gør vi oprør, bang, fremad med her. Man har fundet ud af, okay, nu gider vi simpelthen ikke det her mere, og så er der nogen, der gør oprør, og så efter man har lavet oprør, så har man ligesom fundet ud af, okay, vi skal have skaffet materiel, vi skal have skaffet mandskab, vi skal have en eller anden politisk struktur, og intet af det er lykkedes 100% perfekt. Men det vokser så ligesom frem på en måde. Man kan sige, det er, som du siger, der er ingen central styring. Nej. Det er
organisk, og det er noget, der opstår, ja, gradvist. Og man kan også sige, det er også en bevægelse, der også er, fordi terrorbevægelser kommer jo for eksempel i mange former. Ja. Du har sådan noget som ISIS og Al-Qaida og lignende, som jo er store globale bevægelser, som heller ikke nødvendigvis er så centralt styret, men som trods alt har nogle centrale figurer. Her er der meget mere central splittelse, Ja. og samtidig er det meget mere lokalt forankret, men det er også det, som gør, at den her bevægelse er så stærk, fordi det er lokale indbyggere, der tager til våben. Ja. De kender junglerne i området, og de har lokalkendskab. Og så er det også støtte i lokalbefolkningen. Lokalbefolkningen hjælper de lokale militser. Nemlig, og man skal måske også sige, en vigtig ting er, at den her region, hvor det foregår, er jo meget kendetegnet ved, at der er mange bjerge og jungler. Ja. Og infrastrukturen er små, mudrede veje, der forbinder de her byer. Og det også betyder, at der er en magtbalance, hvor at oprørsbevægelserne sidder typisk ude i de her jungler, hvor staten kun har kontrol med byerne og vejene. Ja. Og det betyder også, at mange af de oprørsbevægelser for eksempel også kan tjene penge, som du netop siger, vejtol, fordi når der kun er få veje at køre på, så er det jo bare at sætte en tolv der, og hive penge ind, og det er en meget klassisk oprørsbevægelses tilgang. Men de her sådan, oprørere, altså, de er jo også været organiske i forhold til, at de skal bruge nogle våben. Ja. Og hvor vi har set mange andre oprørsbevægelser, når du ser for eksempel, nu er Ukraine ikke en oprørsbevægelse, men du kan se, hvordan de for eksempel får støtte udefra. Her er der ikke den samme støtte, så derfor er det også vigtigt for dem at bruge de penge. Der kommer ikke hjælpepakker fra Amerika, og selvom de er engelsktalende, så får de altså ikke støtte fra Downing Street. Nemlig. Så derfor er de nødt til at få deres våben andre steder fra. Og de har så været så heldige, at Nigeria, der ligger ved siden af, har nogle rimelig korrupte omstændigheder. Det vil så sige, at fra Nigeria har man kunnet købe våben fra officerer, der har været korrupte, der så har solgt ud af statens magasiner. Og det er egentlig til trods for, altså Nigeria som stat er egentlig ikke synderligt glade for de her oprørere. De har også selv haft kampe med dem. Men deres officerer vil jo godt have nogle penge i egen lomme. Ja. De kan jo godt sælge ud. Det er afhængigt af, hvilket analyseniveau man er på. Ikke? Præcis. Og så er der stadig de her separatister i Biafra, som jo samarbejder med blandt andet ADF, og også har solgt våben til dem. Så du har Biafra og den nigerianske her, der kæmper mod hinanden, og begge to faktisk leverer våben til den her konflikt også. Og så er der selvfølgelig en egen produktion af våben, fordi lige i starten havde de ikke så mange våben, men de endte så med at finde ud af, at de var nødt til at lave deres egen produktion. Og det er blandt andet også ledt til en meget stor stigning af vejsidebomber. Ja. Og det er jo logisk, når du har de her igen meget få veje, og ofte meget smalle, hvor at man simpelthen bare med en bombe kan ligesom afskære vejen for regeringsstyrkerne. Ja. Og det er det, der gør dem meget svært dernede. Fordi egentlig regeringsstyrkens her er jo meget kraftige og meget stærkere på alle punkter. Ja. Men fordi de render rundt i de her jungleområder, så er det ligesom meget svært for regeringen egentlig at slå ned på de her oprørsbevægelser. Og det er måske også det der er lidt værd at nævne, at det der er interessant ved krig, at man kan godt, en krig og en konflikt kan godt begynde, og man er ikke helt sikker på, hvilke ressourcer man har behov for, men som krigen ligesom vokser frem, så møder udbud og efterspørgsel, så man finder ud af fra oprørernes side, den bedste måde, vi kan bekæmpe staten Cameroon på, det er at lave vejsidebomber, fordi de kommer med deres biler. Så sætter man en produktion eller indkøb i gang af vejsidebomber. Og så finder man ud af, at vi kan holde til i junglerne, for vi kan ikke holde byerne, vi er ikke stærke nok til at holde byerne. Men junglerne kan de ikke køre ud i med deres tanks og med deres lastvogne, fordi der er ikke nogen veje. Så junglerne kan de aldrig kontrollere. Og det er jo så også det, som har været kernen i deres strategi, fordi de har indset, at de her Amba Boys, de kommer aldrig til at kunne vinde rent militært, hvis man bare at smadre de andre og slå dem ud. Men de har også været ærlige om, at det er heller ikke deres mål. Nej. Deres mål, som de siger, det er at gøre det så dyrt for besættelsesmagten, ved jeg ikke, om man kalder det, men for centralstyret, at man håber, det til sidst giver op bare ud af rent økonomiske økonomiske beregninger. Men det har jo også præget den måde, man kæmper på, og de mål, man går efter. Ja. Fordi det har jo i høj grad handlet om, at man er gået efter for eksempel, man går efter de fransktalende embedsfolk,
Ja. Fordi det er jo selvfølgelig centralmagtens styre, så dem prøver man at kidnappe eller likvidere, og så går man efter de skolesystemet. Ja. Det kan jo godt lyde lidt usympatisk, men målet er, at de offentlige skoler har jo det greb, de skal alle sammen tale fransk. Ligesom at præge børnene på grund af enhedsstaten her. Nemlig præge børnene i den retning. Så man angriber de her skoler for at prøve at få børn til ikke at møde op der. Ja. Og så i stedet opretter deres egne engelsksprogede skoler. Ja. Det har altså også gjort den kontroversiel, også i deres eget lokalsamfund, fordi de har ikke skoler nok til alle børnene. Og uddannelse er trods alt vigtigt for rigtig mange af civilbefolkningen. Især nede i Afrika. Og så går man efter, når der er afstemninger, så angriber man valgstederne, fordi man vil prøve at undgå at legitimere den her fransktalende del ved at stoppe deres valg. Og det er lige meget på det kort øjeblik her. Det er det interessante, at det går jo, det er en uafhængighedskrig, det er ikke en krig, hvor en del af landet ønsker at overtage hele magten. Det er ikke på den måde det er ikke en politisk krig i, at det er politiske fraktioner, der kæmper om den overordnede magt inden for Cameroon. Det er en del af Cameroon, der kæmper for at blive uafhængig. Så de prøver at skære alle rødderne af det træ, der har rødder ind i den engelsktalende del af Cameroon. Nemlig. Det er ikke målet at vælte diktatoren eller lave et ordentligt demokrati i Cameroon. Målet er at rive sig ud af det. Ja. Og det man så også gør for at ramme økonomisk, er, at de har indført det, de kalder Ghost Town Days. Hvor de simpelthen lukker hele byer ned, oprørsbevægelsen, og siger, at folk må ikke gå ud. Og målet her, det er, at det medfører et økonomisk tab, fordi så går produktionen i stå. Og det rammer så regeringen. Så regeringen bliver ramt på, at udover skal betale for soldater og her, og så bliver den også ramt på, at at produktionen stopper. Og så samtidig så sætter man jo de her 12 boder op, og man sørger for at sprænge veje og broer i stykker, for at stoppe regeringen fra at komme ind og ud. Og de her, sådan, som der også nogen siger, at nogle steder, der kan du have 12 boder, hvor at regeringen, de sidder med en checkpoint på vejen, og så lige herovre på den her vej, der har oprørerne en checkpoint, hvor de er enige om, at vi skyder ikke på hinanden. Men det har skabt den her sådan, balance, hvor der ikke rigtig er nogen af siderne, der kan vinde. Ja. Og man kan sige, at regeringens modtræk på det her, har jo så været, at man... altså regeringen er godt klar over, at de kan ikke slås ud i junglerne. Fordi junglerne, de kender de lokale, og det kender regeringen. Fordi regeringssoldater er jo altså folk, der er hentet fra hele resten af Cameroon, og som ikke kan de lokale sprog. Så regeringens tilgang har været, at man har sat sig på hovedvejene, hvor man så jævnligt også bliver angrebet af bagholdsangreb og lignende fra junglerne. Og så har man sat sig på de store byer. Og så indimellem, så laver man de her raids ude i junglen, hvor man så nedkæmper en enkelt fraktion, eller faktisk nogle gange også brænder hele byer af. Og det har selvfølgelig ledt til, altså begge sider, de er jo mistænkt for at have lavet, man kan sige, krigsforbrydelser. Ja. Regeringens, der kan man se på satellitbilleder, hvordan de har brændt hele landsbyer af. De nægter selvfølgelig selv at gøre det, men rimelig anerkendt de gør. Hvor den anden gruppering, de har jo netop, altså oprørerne, de har jo slået civile ihjel og lignende kidnapninger nemlig. Og de siger jo så altid, at det er separatisterne, der gør det, eller lignende. Ja. Men det har jo så betydet, at som situationen er nu, at vi har en konflikt, der kommer flere og flere døde hvert år. Den eskalerer hele tiden. Den er ikke så meget i verdenssamfundets øjne endnu. Det meste af verdenssamfundet, de vil hverken tage side, de nøjes med at sige, tal lige om det. Yeah. Mød lige til en gang dialogkaffe, og så opfordrer man til lige at sidde og snakke det her igen. Men som det ser ud lige nu, ser det ud til, at tingene eskalerer, og der er en magtbalance lige nu, der ikke er nogen siderne, der kan bryde. Så jeg tror egentlig godt, jeg vil spørge dig nu her, hvor vi nærmer os afslutningen. Hvor tror du, den her konflikt kommer til at gå hen af de næste par år? Jamen, det er utroligt interessant, fordi jeg kan ikke lade være med en gang imellem at tænke på folkemordet i Rwanda. Ja. Og det der folkemord, som vi nogle gange glemmer lidt. Og jeg synes, det minder utroligt lidt om hinanden. Og jeg nævner det, fordi jeg synes, det er utroligt interessant, at folkemordet ved Rwanda, så nærmest overnight blev 500.000 mennesker slagtet med primitive våben, fordi den anden side synes, nu er det simpelthen for ulækre, de her folk. Ja. Nu bliver vi simpelthen nødt til at lave et folkemord på den her
etnicitet, fordi de synes, de er træls. De er træls. Og det var skrækkeligt og forfærdeligt, det skete. Når vi ser på konflikten i Cameroon, så er det meget slow burn. Det sker stille og roligt. Det eskalerer, men der går tid, og vi er endnu ikke der, altså selvom der bliver brændt landsbyer, er vi endnu ikke der, hvor den ene side går ind og så bare likviderer uhæmmet af den anden slags. Altså, man ser ikke lige nu, at den franske regeringsstyrker at de går ind og likviderer en hel landsby. De brænder landsbyen af, ja, men de likviderer ikke folk. Det, man godt kunne frygte, det er, at det tipper derover. Altså, det skal siges, der har været nogle enkeltstående massakrer rundt omkring. Ja. Men jeg synes også, som du der siger, de der var mange, der døde i Rwanda, og så skal man huske her, vi er på en konflikt med estimeret 1000 døde om året, og det er nu, hvor den er op på sit værste, og før har det været sådan et par hundrede. Men man kan også se for hvert år, der går, at det eskalerer. Der var også i starten, sagde oprørsbevægelserne også, den der med, at de gik ikke efter civile mål og sådan noget. Ja. Altså udover embedsfolk og skoler, men ikke sådan. Ja. Men der har vi også været ude i, at en af de her bevægelser, jeg kan ikke huske, om det var ADF, eller hvem det var, men en af dem var ude og erklærede, at de ville lave en massakre som modrespons på en massakre. Så man kan også godt frygte netop, det går Rwanda-vejen. Og det er det, altså. Men det er der ikke endnu. Nej, det er netop det, og jeg håber naturligvis ikke, at det udvikler sig til decideret folkemord. Det vil være det værst tænkelige. Så hvis det fortsætter den vej, hvor det ikke går i folkemord, men lad os forestille os, at konflikten på en eller anden måde skal afrundes. Hvordan skal den så afrundes? Lad os forestille os, at den fransktalende del af Cameroun indser, okay, vi kan ikke kontrollere det engelsktalende område længere. Om Sonia bliver et frit område, fint nok. Men hvem skal man så anerkende som regeringsoverhoved? Der er lige nu 4 forskellige personer, der erklærer sig som præsident i det område. Vil man så ikke kunne risikere, jamen så opstår der bare en ny konflikt blandt de 4 om hvem der skal være præsident. Det er nok det, jeg ser som måske mest sandsynligt, at det bliver lidt a la Sudan, at man så skal, ligesom man har skåret Sydsudan fra, men at konflikten så stadig fortsætter. Det tror jeg sagtens kunne være en risiko, at som du siger, at de her forskellige oprørsbevægelser, hvis de rent faktisk lykkes med at løsrive sig, at de så bare går i flæsket på hinanden i stedet. Ja. Og jeg synes, en interessant kommentar, der var en, der kom med, det var en amerikansk diplomat, Herman J. Cohen, der sagde, at regeringen lige nu, altså den Cameroons regering, spiller ind i oprørens drejebog. Altså i den forstand, at oprøren ude på at trække konflikten ud, så det koster penge for den her regering. Så han sætter det som en tabt sag, at det regeringen bare bliver ved med at prøve at sætte hårdt mod hårdt. Men jeg kan godt sige, at regeringen faktisk heller ikke forhandle med nogen, som du siger. Der er 4 præsidenter. Ja. Altså, hvem forhandler man med? Ja. Hvem kan lave freden med? Præcis. Fordi så kan man så lave fred med den ene præsident, men anerkender de 3 andre præsidenter reelt freden. Det er jo ikke sikkert, at de gør det. Og så fortsætter konflikten. Ja, fordi hvis bare en skriver under, så nytter det ikke noget, hvis de 3 andre ikke har gjort. Du er næsten nødt til alle 4 præsidenter til at skrive under. Og det er måske egentlig også ubevidst den bedste strategi for ambition her. At på den måde kan man hindre, at det er rigtigt. At Cameroon beholder kontrollen. Du kan sige, det er et slags hydra. Hver gang du hakker et hoved af, så vokser der 2 nye ud. At du har ikke et mål, du kan gå efter. Og det samme med de militære styrker. Der kan man jo ikke bare man kan ikke slå en af styrkerne, og så man slået dem alle sammen. Man skal slå hver enkelt styrke helt. Så det bliver et langt spil whack-a-mole. Hvor hver gang du slår en af de der muldvarpe ned, så popper den op af det andet hul, så kan du slå den ned. Og så. Præcis. Så det er også det, der gør, at jeg synes, det er en konflikt, der synes at være svær at løse. Men jeg tror også, det har været, man kan sige, det har nok været en af grunden til, at det heller ikke er eskaleret så voldsomt. Fordi en af de ting, jeg synes er interessant i det er jo, hvor langsomt, som du også selv siger, til en slow burn, altså hvordan, at det er allerede i 1985 den første memorandum om, at det her bør løsrives. Og derfra går der jo altså årtier, inden vi når til reelle blodsudgydelser. Og herfra er der gået
flere år med en gradvis, men lav eskalering. Og det man kan blive bange for, det er, hvis den pludselig eskalerer, fordi lige nu er der heller ikke så mange stormagter, der gider blande sig på. Der er ikke sådan stor interesse i regionen, men det er også fordi, at den er så lavlatent, konflikten endnu. Ja. Altså den er stor nok til, at det er en konflikt, man skal tage alvorligt, det er også derfor, vi tager den op her. Men den er stadig ikke stor nok til, at vi rydder forsiden. Vi er ikke ude i Israel, Palæstina eller Ukraine, Rusland. Ikke endnu. Men man kan jo godt forestille sig, at det går over og bliver ala Sudan, som desværre også er en overset konflikt. Ja. Det jeg sidder og tænker på, det er, at man kan jo godt risikere en stor game changer, det er, at Cameroons præsident, han er jo desværre ikke længere en vorhare. Han er 91 år gammel, leder af et land i godt 40 år. Ja. Hvad sker der, når den mand han dør? Man kunne jo godt frygte, sådan det går Tito-vejen. Ja. Og der ved jeg ikke nok om systemet rundt om ham til at vide, om der er en, der lige står klar til at tage ind, eller om det kunne eskalere. Ja. Bliver det business as usual, eller bliver det en curveball, kommer til at ske noget helt nyt? Fordi så kan man jo godt forestille sig, at der kommer en ny præsident ind, som bare vil tryne de der engelsktalende upstarts. Men man skal måske også lige sørge for at nævne i den forbindelse, at selvom den her konflikt, altså en alvorlig konflikt, så er det en meget lille hjørne af Kamerun. Der er stadig et meget stort Kamerun, hvor mange ting stadig kører rimelig fredeligt. Men det er klart, jeg synes, den bekymring, som jeg umiddelbart ser, det er det der med, vil det her eskalere? Fordi umiddelbart tror jeg, det er en konflikt, der kommer til at vare lang tid nu. Yeah. Jeg kan ikke se, at der er nogen umiddelbar løsning, men det jeg kunne frygte, det er fordi indtil videre bare eskaleret gradvist, men som man kan se, nogle af de her ting kan jo altså eskalere eksponentielt. Ja, det er det. At nogle gange så kan det starte med en eller anden moderat konflikt, og så før du ved af det, så bliver den bare større og større. Yeah. Så man kan håbe, der bliver lavet en eller anden fredsaftale, men først også netop fredsaftale med hvem. Ja. Nu må man forestille sig, at der kommer nogle FN-styrker ind, der skulle lave fredsbevaring. Men det tror jeg heller ikke, Kameruns regering vil have, fordi det underminerer deres suverænitet, at der er nogle andre, der rykker ind. Præcis. Så indtil videre er det en konflikt, der ikke rigtig har en løsning, og hvor man ikke rigtig ved, om den holder sig på det her niveau, eller om den kan eskalere. Men jeg synes, det er lidt sjovt, fordi de har i begge her sådan S'er på hånden, og samtidig dårlige kort. Oprørsbevægelsen har ingen støtte internationalt, men til gengæld så spiller regeringsstyrkerne i Cameroon direkte ind i den strategi, som de kører. Den har junglerne og terrænet og lokalkendskaberne. Ja, præcis. Og så kan man jo vente den om, ikke? At det S, der var S hos oprørerne, det er det dårlige kort. Hos regeringsstyrkerne det dårlige kort. Oprørsstyrkerne, det er S'et hos... Det, som de sidder med i Cameroon som et S, det er, at der er ikke international overvågenhed, og der er heller ikke international støtte til oprørerne. Ja. Internationalt er man lidt ligeglad med de her oprørere. Bare der ikke det går decideret folkemord. Og det er jo Cameroons regering, der kan gå ud og købe det tunge våbenisenkram. Ja. Ulempen for dem er så bare, at det tunge isenkram, det kan altså kun køre på nogle små mudrede veje, som meget let kan saboteres. Ja. Og derved er de ligesom fanget i den her sådan, uløselige, den gordiske knude. Ja. Altså der er så, de fleste konflikter har det med at stoppe på et tidspunkt, men det ser ikke ud som om, at den her er inde for overskuelige. Men jeg tror, at den eneste løsning bliver på en eller anden måde, hvis regeringen begynder at give noget mere autonomi. Det vil jeg sige, vil være min det vil være den bedste løsning i hvert fald. Umiddelbare løsning, at prøve at sætte, i stedet for at bruge pisken, prøve at bruge guleroden. Det tror jeg vil være den eneste mulige løsning, medmindre de vil blive ved på den her måde. Men jeg synes, det er en konflikt, som fortjener lidt mere opmærksomhed, og så er den jo en interessant advarsel om arven fra europæisk kolonialisme, og hvordan den påvirker verden endnu den dag i dag. Og vi skal huske, at i hver krog, der lurer arven fra 1. verdenskrig. Over enhver konflikt. Den slipper man ikke for. Og det kommer helt sikkert også til at tale om i næste afsnit. Den vil formentlig dukke op i de næste mange afsnit igen som et spøgelse i baggrunden. Ja. Og med den appetizer, så synes jeg, vi skal runde af.
siger tak for, at I har set og hørt med. Og vi ses igen i næste afsnit af Brandpunkter.